Dansk Erhvervs marked for rådgivning og vidensservice repræsenterer et bredt udsnit af videntunge virksomheder. Og det er typisk virksomheder, som hjælper andre virksomheder med alt fra IT og teknologi til innovation, logistik, kommunikation. Alt, hvad der har et højt indhold af viden. Det er lige fra revisoren, IT-virksomheden, headhunteren, designeren og alt indimellem. For Dansk Erhvervs medlemmer, der betyder humankapitalen og kompetencerne rigtig meget. Derfor arbejder vi i Dansk Erhverv også på, at virksomheden har adgang til de kloge hoveder, både herhjemme, men også når de rekrutterer fra udlandet. Og at vi har et skattesystem, som også gør det muligt at fastholde de allermest ambitiøse af dem. Og så er vi optaget af, at det hele skal hænge sammen, fordi som virksomhed har man ofte de gode idéer, men man skal også have adgang til risikovillig kapital, måske også forskningsbaseret viden fra universiteterne, og så selvfølgelig afsætningsmuligheder, både herhjemme og internationalt. Og så er vi i Dansk Erhverv meget optaget af, hvordan vi får sluppet mere af den private innovationskraft løs i den offentlige sektor, hvordan det bliver nemmere som leverandør og som rådgiver at handle med det offentlige. Som medlem af Dansk Erhverv får man et stærkt team af advokater og andre rådgivere i ringhjørnet til at hjælpe sig. Udover at vi kæmper for vores medlemmer politisk, og man har adgang til højt specialiseret juridisk rådgivning, så er der også mange af vores medlemmer, som bruger os til netværk. Især rådgivere har tit en meget relevant viden for andre virksomheder, og hvis man forstår at bringe den i spil og være relevant, jamen så kan man altså også få kunder ud af sit medlemskab af Dansk Erhverv. Det er især noget, som vores rådgivningsmedlemmer har blik for.